Velkommen til en præsentation af denne nye Plustek-scanner, SmartOffice PL1500. Jeg hedder Claus og vil her vise lidt om, hvad denne lille perle rent faktisk kan. PL1500 er seneste skud på stammen af kosteffektive scannere fra Plustek, som gør scanning og elektronisk deling af dokumenter utrolig nemt. Dokumenterne placeres ganske enkelt i scanneren, dokumentføder, og så går det som en leg. Selve den automatiske dokumentføder kan tage helt op til 50 ark. Scanneren gør det muligt at anvende bestående printere som kopimaskiner, bare ved et tryk på en knap. Nemt og elegant. Man får faktisk utrolig meget scanner for pengene her. Udover en automatisk dokumentføder, så får man også en flatbed-scanner, som rent faktisk accepterer størrelser helt ned til bilag, som er 90 gange 114 mm, og det er faktisk utroligt. Selve papirvægten, som den accepterer i den automatiske dokumentføder, går fra 50 til 120 gram. Og det med den går op til 120 gram, det er faktisk langt mere end mange meget store og meget dyre kopimaskiner. Så du får virkelig noget her for pengene. Den daglige duty cycle på indscanning er sat til hele 1500 sider om dagen, og det er utroligt. Selve scanneren er udstyret med det, der hedder action-knapper, sådan at man kan dedikere knapper til henholdsvis scan, kopi, OCR-læsning eller indscanning til fil eller noget brugerdefineret, hvor den automatisk lægger dokumenterne ind i andre mapper. Strømforbruget er temmelig lavt ved scanning, 0,75 ampere, og man får en strømforsyning med, som føder den med 24 volt. Grænsefladen på den her er USB 2.0, og det betyder, at man sætter den på en PC, og så kan man så dele den ud til virksomhedens brugere. Vægten på selve scanneren er på 4,8. Sammen med denne fantastiske scanner får man rent faktisk 3 stykker meget anvendelige stykker software. Det første, jeg vil nævne, det er den pakke, der hedder ABBYY FindReader 6.0 Sprint Plus, som er et stykke OCR-software, der kan konvertere dine dokumenter til henholdsvis Word eller Excel. Og man kan samtidig med det her lave det, der hedder søgbare PDF-filer. Altså virkelig et almindeligt stykke software, som gør det nemt at håndtere indscannede dokumenter. Derudover så følger der en speciel softwarepakke med, hvor man kan designe selve knappernes anvendelse på scanneren. Og helt til sidst et stykke software, som gør det utrolig nemt at importere og organisere dokumenter. Så der er virkelig tænkt over tingene, og vi kan kun sige, at den her scanner her har overrasket os, både hvad angår hastigheden, scanningspålideligheden, og det vi rent faktisk har udsat den for, både fra helt små stykker papir til A4-papir, og faktisk også noget, som er krøllet og ikke specielt skønt. Men den leverer et forrygende resultat og gør det i en rigtig god opløsning. Og selve OCR-softwaren er en drøm at lege med. Så vi kan kun på det varmeste anbefale den her scanner her til både større og mindre virksomheder eller brug i effektive arbejdsgrupper. Husk at følge os på Fotoringens blog, på YouTube, og husk, Fotoringen er kun altid et klik væk. Tak fordi du så med, og kom snart igen.